Nørre Nissum style. In the house. Woo! Ah, der DK, ej der Pilpans. Mit navn er Heine, er en mega svedig flager. Jeg lytter til Rihanna og snubler en lille smule til slager. Jeg var den, der havde næst mest fyrværkeri sidste nytår. Jeg blev kun overgået med 12 kasser hækkeøl og Rasmus Nygaard. Her den anden dag lå vi Asjak med Lussing. Det var mig, det gik ud over, det er mig, der lader hus til. Sådan er det altid, når min mor er til gymnastik. Så var tomatvej 40, bare den sygeste kvind. Så lå vi Asjak med ribbe køleskab. Specielt KSY, han hælder bare alt i gab. For eksempel et toastbrød med en halv bakke løbstrejo. Og så bagefter Asjak med Asjasudo Stoto. Og det man går på YouTube og på MTV. Og de vil se Asjak fra New York og helt ned til Moskva. Så kender vi Max, så giver jeg mig selv en ny BMX. Og min far en ny Hexax. Min navn er K, hey, søger du en badass, så kom. Det var mig, der fandt på at vende jackass om. Det blev til Asjak, som alle synes var rimelig svedig. Camilla Vejgaard den eneste, synes det er overdrømmet. Vi lavede en Asjak for nylig, som var ordentlig syg. Det var der, Pippans kørte rundt på BMX'en i by. Så kom Heine og mig med en helt bak pomfrit, og det var mega svedig. Han elsker pomfrit, så han begyndte at spise, og vi begyndte at fnise. Og pludselig smagte det pis, og vi stod bare og siger yes. For det går op for ham, at det er pomfritter med pis, og det han er opdagen, han bruger så meget salat, my ass. Og den går woo, woo. K.A. will make you woo, woo. Heine will make you woo, woo. Pippans will make you woo. West Coast B.A.T. Woo. Asjak og det er K.A. Heine Pippans. Rap, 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 rap. Funky stuff. Mamma say, mamma saw, my mom pulled out. My mamma say, mamma saw, my mom pulled out. Mit navn er Pippans, Nørre Nissums største pimp. Over for mig, Rasmus Nygaard, bare en kæmpe wimp. Jeg kører den hårde stil, selvom jeg ikke har bil. Og hvis du tager en bil, er min BMX foran med 100 mil. Jeg laver Asjak, fordi det er ordentligt syg. Asjak, vi fylder dig med gangsterbly. Sammen med K.E. og Heine tjekker jeg de lokale guns. Wow. Og hænger ud og filmer en masse fede stunts. For eksempel nede Heine Simons vasketøjskælder. Der lavede vi Asjak med fjæs fuld af vasketøjsklemmer. Og det var ordentligt syg, selvom det gjorde mega nat. Og så en Asjak med at knæppe sin anden ord af. Og det siger kikkede, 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 ting. Når vi sælger Asjak for en masse bing, så bliver det mega, det mega, det mega, det bling, bling. Med guldbord til Heinis i kaniner, som er ordentligt søde, når de ligner, de griner. Respekt til min mor. Pippans. Nørre Nissums svar på snu. 76-2. What's up? Don't get me right, buddy. Don't get me right, buddy. Don't get me right, buddy. Yeah, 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 yeah. Now you see it, I see it, Jack. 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 Now you see it, I see it, Jack. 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 Now you see it, I see it, Jack. Jack. Når jeg siger, så siger I, Jack.